vi have hulmaskinen. Christine? Hej så. Michael? Er det ikke Michael, der sidder foran mig? Nej, det er Thomas. Det kan jeg ikke se. Thomas? Thomas, vil du ikke lige kigge på mig en gang? Jo. Jamen, så hvem sidder over for dig, Thomas? Det er Christian Toft. Nå, det er Christian. Det var godt. Det var dig, jeg ville se en gang. Det var godt. Så må du godt arbejde videre med det, du laver. Så. Og så har jeg Thomas. Ja. Hvad skal jeg lave nu? Nu skal vi forlevere den her i marken. Sådan. Så ser du. Så det er i marken. Christian Lund. Der. Lukker den op. Hej så. Godt. Og så det med Pina. Og du? Nej, der kig på mig en gang. Nana. Nej, så går du bare videre. Ja. Se, du skal huske, nu har du lavet det der rundt. Når jeg siger rundt dame, så er det en rundt. Husk det. Så sætter du den i marken. Vi kan lægge det her. Nu starter du til at blive det. Sådan. Læg i marken. Næste. Ja. Og ind i marken. Og den skal i marken. Ja, den skal i marken. Pia, vil du godt gå lidt til side, Pia? Pia. Pia. Nej, hvad hedder hun dernede? Dina. Nej, det er ikke hende, det er Pia. Vi har en Pia. Ida. Ida, ja. Nej, Ida, vil du ikke godt være sød og gå lidt væk, fordi at du påvirker dem, jeg skal tage lidt væk. Ida, rejs dig lige. Og Dina, gå bare derned igen. Det var godt. Sådan. Her. Her. Christian, du har altså taget lige farve. Kigger I bare herover til mig. Ja. Her, Magnus. Ja, men så sagde jeg til dig, at du skulle farve det der halsen også. Så sagde jeg, sådan. Peter, kan du dufte lidt? Sådan. Og så ind i marken. Så skal du pakke lidt sammen. Skal du pakke lidt sammen? Nå, så venter jeg på de andre. Sæt du dig bare ned. Dina? Nå! Jeg elsker sjuskede mennesker. Jeg holder så meget af dem. Og jeg ved ikke, om du stadig har grå øjne. Nej, hvorfor farver du så ikke? Ask, Og kig hvorfor herovre. skal den der en af de bluser noget jazz? Godt. Sæt du dig bare ned. Godt. Så skal I pakke sammen. Lægge mapperne ind i sertækkerne. Ja. Sådan, fru Anja. Ind i mappen. Den er ikke færdig. Alle med mapperne ind på midten af bordet. Der ser vi. Anders? Hej så. Anja. Anja. Anja, kom ned. Hej så. Christian? Hej. Okay, og så skal Michael, og så skal mig, og så skal Mie, kan du dufte
dufte lidt? Nana? Hvad er det nu, du hedder? Anne, kan du ikke lige dufte lidt, for ellers kan jeg ikke få Christian tydeligt. Det er godt. Her så. Kan du lægge de her mapper ind på hylden? Lige dufte lidt igen. Kan jeg få Christian Lund til at komme med mapperne? Godt. Peter, alle mapperne. Katrine, alle mapperne.